Hej alle sammen, og velkommen til et nyt afsnit i Harpers Liv. Hvis min stemme lyder lidt mærkeligt, så er det fordi, jeg lige har stået op, og jeg gerne vil filme Harpers Liv. Yes. Og hvis jeg nu ikke kan finde ud af at styre mit kamera, det er fordi, at her på det sidste, der har jeg spillet lidt SimCity, så... Ja, så... Jeg ved ikke, altså så har jeg sådan vandt mig til den styring, så jeg har glemt lidt, hvordan Sims 4-styringen er. Jeg skal lige... lave mit popfilter sådan her. Nej, men det er... Okay, er det? Ja, okay. Jeg tror, at det er på den her måde. Okay. Vi må håbe på, at min lyd er god. Vi har vores søde lille baby her, og Noah, du skal faktisk hoppe i seng. Og Harper, hun er på arbejde. Okay, hun arbejder hårdt. Det var super. Fordi jeg tænker, Harper, hun skal jo blive forfremmet. Fordi jeg tænker, hun skal blive gravid i dag. Og grunden til, at det går så hurtigt, for jeg tænker også, at det her, det bliver hendes mand. Altså, ikke det her, fordi der er ikke nogen mand her. Men jeg tænker, at hendes mand bliver Cameron. Hendes mand bliver Cameron. Det tænker jeg kunne være meget hyggeligt, sådan at det er ham. Så jeg tænker, at hun som bliver gravid med ham i dag, og så flytter de så sammen. I næste, jeg ved ikke lige, hvornår de flytter sammen, men de flytter også snart sammen. Og så bliver de også snart gift, eller ikke snart gift. Jeg tænker, hun skal blive gravid i dag, hvor hun så skal... Jeg håber virkelig, hun får en pige. Hvorfor kan du bare gå ind? Har jeg givet dig nøglen? Fordi jeg så vil jeg gerne have den tilbage. Jeg gider virkelig ikke at have dig herinde. Nej, jeg har ikke givet ham nogen nøgle, har jeg? Nej, okay. Det har jeg ikke, men jeg tænker, at Harper, hun kan bare hoppe i seng, fordi at, det er det, hun har brug for. Og ham her, han kan lige gå hjem. Så vi kan lige sige snydekoder, og så få Simmer til at gå. Yes. Og dig får vi også lige til at gå. Snydekoder, få Simmer til at gå. Okay. Super. Så kan de alle sammen bare lige gå. Og så kan... Altså så kan de andre bare sove. Eller så kan vores hyggelige familie bare lige sove. Jeg ved ikke lige hvorfor hun ikke bare sover. Ja, vi skal ikke have nogen spilleaften lige nu. Men jeg vil lige hurtigt sige at jeg tænker hun bliver gravid. Og jeg håber virkelig hun får en pige. Og så når hun er blevet gravid sådan, ja, så er det at hvad hedder det? Så er det sådan at så tænker jeg at når hun har født sit barn, eller sådan, når hun er i sidste trimester, altså når hun har været, så tænker jeg, at Cameron han måske frier til hende. Jeg ved ikke. Altså, det er sådan min idé. Skriv lige ned i kommentarfeltet, hvad I synes. Okay, Harper, du skal vist på toilet, kan jeg se. Så det kan du lige gøre. Nå, hov, undskyld. Og du skal også lige have et bad. Jeg tænker, kan hun ikke bare tage et bad, når hun står op? Og skal hun lige her om aftenen, eller... Ja, lige spise. Hun kan lige tage noget yoghurt her, inden hun går i seng, tænker jeg så. Skal du på arbejde i morgen? Nej, okay, hun skal på arbejde om 2 timer. Nej, 2 dage. Ja, oh my god. 2 dage. Jeg vil gerne høre jeres mening til sådan, om Harper, hun skal sådan blive kæreste med blive gift med Cameron, eller om vi skal have en anden. Det vil jeg rigtig gerne høre. Og her når Brynderson Bay kommer ud. Altså Brynderson Bay, oh my god. Når Cats and Dogs, hun er katte, udkommer, så tænker jeg gerne ved, hvad hedder det, så vil jeg rigtig gerne lave et hus til hende. For så tænker jeg hun flytter ind i det hus sammen med sin mand. Og der er så nu 12 dage tror jeg, jeg ved det ikke, 13 dage, I don't know. Der er i hvert fald ikke så lang tid tilbage til Cats and Dogs. Jeg glæder mig mega meget, det er helt utroligt. Så yes. Men jeg tænker, at hun sådan flytter ind i en ja, grund, der er der. Eller vi laver vores egen hus. Oh my god. Jeg kan ikke finde noget at snakke, når det er morgen. Vi bygger vores eget hus. Og så er det, hun flytter ind i det hus. Og så skal hun selvfølgelig have en hund. Og jeg tænker lidt, at I bestemmer. Der er mange af jer, der gerne vil have, at hun har en hund. Men jeg tænker, skal hun have 2 hunde? Eller skal hun have en hund og en kat? Det vil jeg rigtig gerne høre. Og hvor mange børn hun egentlig skal have i sit liv. Det vil jeg også rigtig gerne høre. Jeg tænker måske tvilling. Altså, jeg tænker måske, om hun bare skal have 3 børn. Eller
to børn. Jeg ved det ikke. For hvis man får fire, så ved jeg ikke, om det er for meget, sådan... Ja, jeg tænker lige, Harper, du kan lige hoppe i seng. Fordi at, altså, du skal ikke i bad endnu, du kan bare tage, altså, du kan bare hoppe ud i badet, når du står op. Og jeg glæder mig virkelig meget, fordi det her den 1. november, der bestiller min nye skærm. Og så er det så endelig, at jeg kan, hvad hedder det, spille uden lag. Eller, det lagger så heller ikke lige nu. Men det er bare nogle gange, når jeg spiller, så lagger det for mig. Det er pisse irriterende. Oh my god, nu er jeg meget sulten. Ja, du skal lige have noget mad, skat. Åh, for fanden, det er fordavet, det mad. Harper, du må gerne stå op, og så lige tage noget mad til ham her, og han kan lige få noget æblesauce. Ja. Og så tænker jeg... Så kan du få din mad lige der. Og så skal vi lige smide det her ud. Nej, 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 nej. Nej, Harper, hop i seng. Hop i seng, Harper. Tak. Ja, tak. Så må du gerne tage det her, og så må du gerne sætte dig de her. Nej, oh my god. Tag nu din freaking mad, for fanden. Hvorfor kan jeg ikke... Åh, sådan der. Spis æblesovs. Kom så. Kom så. Kom så, Noah. Jeg kan godt lide at kalde ham Noah nu, for det er selvfølgelig det, han hedder. Ja, Noah, du er ikke, du har ikke brug for at sove mere. Nej, det er også helt okay. Jeg tænker lige alligevel, du kan tage en lille lur. Fordi at... Så kan du lige hurtigt sove helt ud. Ej, hvor en sød. Okay, så er klokken... 7 eller et eller andet. Ej, okay, klokken er 6 om morgenen, og hun kan lige tage et bad, og så kan Noah lige... Hvad laver du, Noah? Noah, jeg tænker, du kan... Du kan lige snakke med den her bamse. Jeg slukker lige. Okay, jeg har slukket for min iPhone. Det er fordi, jeg skal sådan slukke for lyden. Sådan. Ja, så den ikke larmer. Jeg er så 30 minutter af, så jeg elsker bare at filme Harpers liv. Jeg synes, det er så hyggeligt. Vi skal ind og se, hvornår Noah han bliver ældre. Oh, Noah bliver ældre om freaking 4 dage. Ah! Oh my god, okay, det kan jeg ikke tro. Det kan jeg virkelig ikke tro. 4 dage. Så når Noah han bliver ældre, så er det vores næste barn af tumlingen. Lad os håbe det. Nej. Når vores næste barn bliver født, så er det Noah han er et barn. Okay. Altså når vores næste baby. Ja. Så Noah han er ved at faktisk blive... Ej, hvad? Hvad? Ej, det kan ikke være rigtigt. Hvis det... Nej, du skal ikke kigge på... Det er lidt mærkeligt, hvis du kigger på dit... Din mor, imens hun sidder i bad. Der kan du godt... Ja, der kan du godt lide. Ja, okay, det er lidt mærkeligt. Du kan lige give den der ting et knus. Hvad står der? Hold øje med Harper. Okay. Snak om superhelte med Bo. Hvornår er det, vi skal have Bo? Vi skal først have ham om 2 dage igen. Jeg tænker bare, at han bliver sendt i dagpleje. Lyt til musik. Det kan vi vel godt gøre. Tænd. Og hvad står der her? Hvad for noget musik? Nå, bare lyt til musik. Så tænker jeg godt, at vi kan høre vores lille børneradio. Hvad står der? Undervis i dans, tak. Ej, det kan vi godt. Nej, vrik til musikken. Ej, hvor hyggeligt. Kom så, Noah. Jeg vil gerne have et billede af ham, når han danser. Det gør så hyggeligt. Og vi tager et screenshot. Vendi. Nej. Super. ej, hvor han sød. Han er så nuttet, ham her. Noah. Okay, du er stadig i badeskat. jeg ved ikke, hvorfor jeg kalder hende skat. Det er lidt mærkeligt. Tænker, du kan servere noget fransk toast, når du... Okay, så blev du færdig med det samme, da du skulle lave mad. Det var da... Utroligt Harper. Men jeg tænker, at her, når hun er færdig med sin mad, og hun har sat Noah til at sove, altså, han skal jo have en middagslur. Og det bliver klokken 11, tænker jeg lidt.
Hvor er alle folk? Oh my god, nu er jeg for fanden. Du kan snakke med din mor. Jeg ved ikke, altså. Kan du ikke sådan holde øje med hende? Der står, han kan... Ja, du kan lige snakke om yndlingsfarver. Ved hvad, han kan lige sådan snakke med hende. Og snakke om legetøj, og... Snakke om lastbiler. Det er den der sang i baggrunden, jeg ved ikke, om I kan høre det. Jeg ved ikke, der burde der stå det der med hold øje, eller et eller andet. Og så kan du også lige give ham et knus, eller give hende et knus. Nå, hvor du sød, Nora. Kan jeg måske skifte dit tøj? Det kunne, hov, det var ikke lige det. Skift tøj, super. Jeg tænker, at vi skifter vores tøj til... Hvorfor fanden har han fået noget pigetøj? Det ved jeg ikke lige. Det er fandme noget pigetøj, det der. Det har vi ikke. Det glemte jeg vist. Det kom jeg vist til at vælge, fordi jeg troede, han var en pige. Ja, det viser os, hvor meget jeg gerne vil have en pige i det her spil. Ej, men jeg vil sådan ikke freaking få en pige næste dag. Hvad hedder det? Som det næste... Som den næste baby, så dør jeg. Altså. Er den her ikke? Jo, den er for dad. Oh my god. Det er ikke Nora, der skal fjerne det. Det er faktisk dig, der skal fjerne det. Nå, skal du er sur. Du er vred. Jeg har lige sagt, du må tale med din mor. Det er sådan. Du må gerne tage en person. Råbade. Oh my god, det tænker jeg så ikke, vi skal. Jeg tænker, hun kan lige sige... Lad os sige undskyld. Og siger vi også lige, at... at vi skal... Okay, Siri. Hej. Nå. Disciplinær opførsel. Vi ser lige roligt først. Okay. Bed om ikke at være led. Ja, det skal vi lige bede om. Ja, Noah, du skal altså ikke være en led. Du skal altså ikke være led. Led, undskyld. Den musik der. Oh my god, de taler meget. Okay, jeg tænker, du kan sætte ham til at sove nu, fordi jeg vil gerne have, at du kommer i gang med at få det barn. Ja, nu er det slut. Så stopper du. Tak. Mason! Fuck. Gå væk. Oh my god. Ja, du skal gå nu, Mason. Gå din vej. Du må gerne flytte det. Hvad står? Det er festivalen hernede. Man kan bare høre de der biler. Jeg tænker, vi vil gerne tage ned for at se, om der kommer noget lækkert her i den her til festivalen. Som vi gerne vil have, måske. Oh my god, what is this? Den er flot. Hey, Harper, du skal lige ned og købe den her. Yeah, woo, festival. Woohoo. Vi har sådan en her. Har vi ikke det? Det håber jeg. Jeg vil egentlig gerne se vores hus. Hvordan ser vores stue ud? Den er sådan lidt sådan... Kunne vi godt måske bruge sådan en lampe her? Lad os prøve. Vi tager den her. Hov. Jeg vil gerne have den her lampe, for fanden. Ja, den lampe skal vi lige have. Godt, Harvard. Det kan du lige købe. Det var da super. Okay, det ligger i inventaren. Super. Nå, nu tænker jeg godt, du kan tage hjem af. Ej, du skal ikke spille. Det er Abigail. Du kan lige sige hej. Hvis du nu er her. Hvor er du, Harper? Jeg kan ikke engang... Altså, det jeg hader ved Harper, det er, hun er ikke hurtig. Altså, hun løber ikke hurtigt. Hun kommer her. Nej, okay, det er ikke Harper. Hvem fanden er du? Han er Williams. Måske kunne vi afprøve det. Nej, desværre, fordi jeg skal...
Jeg skal juhu nu. Hvor er du, Harper? Nå, der er du. Nej, desværre, fordi altså, jeg skal prøve at få et barn. Ah, er det ikke fedt? Ja, oh my god. Du ser glad ud. Hej, hej. Nå, hej, hej. Nå. Jeg tænker, oh my god. Det må vi gerne slukke, det der. For ellers så får vi bøder. Det vil vi jo helst ikke. Inviterer til at hænge ud her. Okay. Mason? Nej, ikke Mason. Oh my god, Cameron. Du kan lige komme hjem. Eller kom over til os. Så kan hun blive gravid. Og så er vi glade. Cameron Brooks kommer lige om lidt. Yay! Så kan du lige hurtigt gøre dig klar. Skynd dig. Oh my god, skift tøj. Sådan der. Okay, jeg tænker, hvad for noget tøj skal vi skifte til? Sådan lidt vildagtigt. Lidt vildt. Lad os skifte til det her. Jeg trænger til at shoppe. Jeg har lige været ude at shoppe, Jessica. Sorry. Oh my god. Ja, lækker tøj til en lille date. Hey, hvor er Cameron? Cameron, where are you? Send en live sms. Stod der ikke, Cameron kommer lige om lidt? Jo, Cameron kommer lige om lidt. Mærkeligt, han ikke kommer. Er han hernede? Ja, det er ikke ham. Nej, det er ikke ham. Hvor fanden er Cameron henne? Er det ham? Nej. Nu får I se. Oh my god, der er han. Der er du. Jeg tænker ikke, du skal fri til ham, men du kan prøve at få et barn med ham. Kom så, Harper. Kom så. Ja. Bare skynd dig lidt. Okay, så kan vi lige tage et billede af dem, fordi at, nu skal de ud af juhu. Det kan vi godt sige, altså det skal de jo. De skal så ikke ud, de skal ind og have juhu. Fordi der er der stille. Jeg kan godt lide, hun bare har efterladt sit barn sådan right there. Altså, wow, Harper. Mason, han er sulten. Så kan du lige stå op og tage noget mad. Ja, nu skal vi have et billede. Ej, okay, der kommer et hjerte op. Okay, så vil vi gerne tage et billede nu. Sådan her. Yay! Ej, hvor er det godt, det her. Så blev hun lige sparket i hovedet. Det var mega sjovt. Nå, Mason, du kan... Ikke Mason! Oh my god, Noah, du kan lige... Du kan lige stå op og spise noget mad, tænker jeg, imens din mor, hun ikke er med. Juhu! Okay, jeg kan virkelig ikke finde ud af at styre det kamera. Det var helt utroligt. Kom så, Noah. Nogle gange så bliver man bare nødt til at komme til at gå lidt hurtigere. Oh my god. Jeg fik et chok. Harper, skat, jeg tænker, du kan hoppe over og tage en graviditetstest. Stod der ikke det? Jo, en graviditetstest. Oh my god, jeg glæder mig mega meget. Til faktisk bare at se, om hun er gravid. Oh my god. You ready? You ready, guys? Okay, jeg glæder mig mega meget. Hov. Nå, fik hun ikke et barn? Hun blev gravid! Yeah, oh my god, jeg er freaking glad. Er det hyggeligt? Godt, Harper, skat. You rock with it. Ej, hun er gravid. Oh my god. Jeg kan ikke klare. Ej, jeg kan ikke tro det. Ej, jeg er gravid. Jeg kan ikke finde noget at tale. Harper, hun er gravid. Ej, hvor er det hyggeligt. Okay. Skal vi prøve at styre sådan her? Det kan vel godt være, at jeg kan finde ud af det. Og jeg prøver lige. Jeg prøver i det her afsnit. Der prøver jeg lige. Eller her til sidst. Der prøver jeg lige at styre. Det kan godt være, at jeg kunne finde ud af det. Jeg har trænet lidt. Skal du ikke have noget mad? Nej. Nå, okay, du har spist eller hvad? Ja, okay, det har du. Tænker Harper, hun kan... Så give dig et lille bad. Harper, hun skal give dig et bad. Mm.
Hvorfor kan du ikke? Hvorfor fanden kan du ikke det? Vi skal lige se. Ja, et bad, tak. Det kan du sikkert ikke på grund af den her. Jo, kan du? Yeah, vi kan have et bad. Eller vi kan få et bad. Nå, hvor hun sød. Nå. Nej, hvor de sidder sammen. Vi kan lige få lov til at se det. Ja, okay. Nå, ej. Lille Mason. Nej, oh my god, Noah igen. Ej, hvor dårligt til det. Nå, Cameron, du tager ud og tager. Ej, jeg kan bedre lide, at det er sådan her, fordi så kan man faktisk se alt. Alt! Alt! Det er fordi, hver gang jeg står op, så er min stemme nogle gange helt mærkelig. Men jeg kan godt lide det, fordi så kan vi se alt. Altså, virkelig alt. Sådan, det her køleskab, og og alt. Alt! Jeg tænker, at du kan... Jamen, du kan jo spille med ham. Du kan jo spille med Cameron, for fanden. Nej, hvis det ikke lige alligevel. Okay. Nå, er det fordi han tager hjem af, eller hvad? Jeg tror faktisk, det er fordi han tager hjem af. Det tror jeg er okay, det gør han. Ja, okay, Cameron han er sikkert taget hjem. Nej, der står ikke, at han er taget hjem. For fanden, Cameron, altså. Ja, okay, nu tager vi lige væggene ned, for at kunne komme ind her. Oh my god, der er han. Jeg vil gerne have et... hvorfor kan du ikke spille? Ja. Det er også lige meget, altså. Og vi skal lige lave... vi serverer lidt frokost. Skal vi servere... hvad serverer vi? Muslingsuppe. Og skal vi lige hurtigt smide det her ud. Ja, okay. Og hvad laver du, skat? Noah? Jeg kalder ham nogle gange mere, så når det er pissigterende. Men hver gang jeg kalder ham mere, så skal I huske, at det er Noah. Ja. Du kan lige snakke med den lille baby. Eller, lille baby, den lille bamse. Jeg ved ikke, Cameron taget hjem, eller? Nej, der står ikke, han er taget hjem. Så det er lidt mærkeligt. Ja, din mad, den bliver ikke så god, Harper. Det tror jeg fandme ikke, den bliver. Ja. Nej. Ikke endnu. Du skal ikke spise. Du skal sætte Nora her. Det må du gerne lige gøre. Hvad fanden, jeg kan høre Cameron. Nå, der er han. Okay, så kan vi også lige sige. Du kan lige kalde til måltid. Og du kan lige tage en portion. Tag en portion, kom så. Nej. Hvor er du pisse irriterende, Harper? Nej. Nu skal du finde ham. Noah. Nej. Derop. Tag ham. Oh my god. Giv mig det der. Giv mig den. Tak. Sæt ham op. Kom så. Hurtigere.
så må du fandme gerne. Så må du fandme gerne sætte dig ned. Oh my god, ikke placere inventarlisten. Det er da pisse utroligt. Hvis hun tager ham op igen, så dør jeg. Men ja, der står festivalen slutter min time. Vi har ikke været til nogen festival. Det er da helt utroligt. Det er lige min søster, der kom ind. Ja. Ja. Det er fordi, hun er lige stået op, og klokken er sådan 9.44. Okay. Jeg står op klokken 8, tror jeg. Ja, I taler bare lige løs. Det er jo helt utroligt. Noah. Ej, hvor hun sød. Ej, hvor hun sød. Hej. Nå. Men venner, det var faktisk bare det for det her afsnit. Jeg håber virkelig, at I nød det her afsnit. Vi skal lige se, hvor lang tid er hun gravid. Eller sådan, hvor langt i hendes graviditet er hun. Andet tager med sammen 19 timer. Nå. Men okay. Okay. Og hvornår bliver du? Du bliver ældre om stadig 4 dage, okay. Nå, men jeg håber virkelig, at I nåede det her afsnit. Hvis du godt kunne lide det, må du meget gerne give et like. Og hvis du er ny på min kanal, og du er interesseret i at se flere af mine videoer, så må du meget gerne abonnere. Det vil i hvert fald gøre mig utrolig glad. Selvfølgelig, hvis du ikke har lyst til det, så er det selvfølgelig op til dig selv. Hvis du har idéer til, hvad der skal ske i den her serie, så husk lige at komme idéerne ned i kommentarfeltet. Jeg ved ikke lige, hvad der sker med min simmer, at de sådan står her, og så lige pludselig kommer herover. Det ved jeg ikke. Men ja, jeg tænker faktisk bare, at vi lige smider det her ud, og så kan vi hoppe alle sammen i seng. Fordi så bliver det næste dag. Så jeg tænker lige, at jeg hurtigt kan sætte dem alle sammen til at gå i seng. Og ham her kan lige hoppe hjem af. Hvad siger vi? Få se mig til at gå. Yes, super. Og dig, lille skat, du kan... Oh my god, hvor... Ej, hvor er det synd for ham. Du skal nok... Hvorfor græder du? Nå, det er fordi, der ikke er nogen. Sådan, super. Så kan du lige hoppe i seng. Kom så, skat. Kom så. Ja. Nå. Men jeg håber virkelig, I nåede det her afsnit. Og så ses vi bare i min... i min næste video, så I må have det pissefedt, og så ses vi. Hej hej!